Hej alle sammen, og velkommen til det mig, Værsinger, sammen med Konkin og Tordenskjold. Og vi spiller Totally Reliable Delivery Service. Vi er bedre end PostNord. Vi har en pakke. Den skal levere. Hvor skal den hen? Hvor skal den hen? Til kiosken! Til kiosken! Kom nu! Lad os tage fat i den! Kom nu, vi skal hen til kiosken! Prøv lige at sætte den derhen, Tordenskjold. Ja, okay. Prøver. Sådan der. Oh, $25. Er det det eneste sted, vi kan levere dem her? Måske vi skal ud i byen. Slap af en bil, mand. Jeg har fundet ud af, hvad der vi gør. Men vi har mere arbejde i den her, jo. Er du sikker på det? Wow. Du har fundet en bil. Du har fundet en bil. Yes, ja. Pas lige på Torben. Han er under bilen. Sådan der. Det er lige den der bil der, mand. Hvad sker der? Nej. Hallo. Vores bil. Hvad er sket med vores bil? Åh, nej. Prøv lige alle sammen gå væk, så den går ned igen, den der bum der. Prøv lige at gå væk. Se, nu går på. Sådan. Sådan, det er godt. Yes. Det var altså ikke meningen, kan man sige. Hvad med, hvis vi hiver i den her? Vi kan komme op her. Jeg vil med. Sådan der. Vi skal aflevere pakker. Jeg prøver. Den er ikke så god. Sådan der. Der er en helikopter. Eller der kunne have været en helikopter her, mand. Jeg prøver at komme ned på bilen. Sådan der, var jeg sikker. Hvad laver I? Vi prøver at redde bilen. Nej! God idé! Jordan, prøv lige at komme herhen. Ja, kan du stå og hoppe på mig? Om jeg kan hoppe på dig. Ja, hop på mig. Nej. Okay, jeg tror, vi må bare kende den der bil, den er nede. Jeg glæder numsen fast på det. Jeg tager lige numsen på dig. Okay, tag den bil. Stjæl den bil. Ja, så tager jeg den her. Men hvad skal vi nu? Drengen, jeg har fundet en par bly. Hvad skal vi mere her? Jeg ved det ikke. Lad os prøve at finde nogle flere pakker, så. Der er et håndtag herovre, vi kan trække i. Og en dame. Prøv lige at trække det. Hallo, dame. Hvad siger hun? Prøv lige at trække dame. Ej, det tror jeg ikke er så god. Hvor er what? Et skin. Ej, jeg har ikke lige brugt alle mine penge på det der, vel? Okay. Jeg kan trække... En raket? Der er en ny bil lige her. Sådan en der. Øj, den der. Den tager vi den her, mand. Jamen, den der. Hvad er det næste skin? Den der tager vi. Kan vi ikke tage den her bil? Er der ikke en anden? Hvor har I fundet den der bil hen? Vi ses, hvad siger. Nej, ikke uden mig. Ikke over mig. Jeg sagde uden mig, ikke over mig. Jeg har en bil her. Hvad skal vi... Er der noget, vi skal levere? Slap off, mand. Alt er okay. Hallo! Nej. Der er et flyvehop her. Prøv lige at se her. Woohoo! Der er en ny delivery her. Ja. Lad os deliver. Lad os finde ud af, hvor skal vi... En fisk! Vi skal skyde den op i luften. Hvordan gør vi det? Det kan vi gøre med den der maskine der. Vi skal afleveres til restaurant. Jeg ved ikke helt... Er det den, der er deroppe? Følg mig! Kom med mig! Jeg ved, hvor vi skal... Okay. Tordan, lad være med at crash vores bil. Den der skal vi bruge. Der, hvor der er sådan en... Ja. Tordan, hvor er du på vej hen? Mød du røde ikonen? Er det ikke den? Nej! Hvor er det så hen? Nej. Ja, der er en præmie! Ej, nu er jeg bare døde hernede. Du kører. Ja. Okay. Det er eddermame svært at køre den her, Tordan. Der må jeg lige sige. Okay. Oplæg. Det er ikke så nemt, det her. Nå, vi skal lige derop. Wow. Jeg lige... Hvordan flipper vi lige den her? X, tror jeg, for flip. Ja, men jeg har ikke nogen controller. Sådan der. Vi skal have linet den fuldstændig op, den her. Det bliver svært, det her, tror jeg. Ej, jeg har lige slået mig selv ud. Jeg er besvinget. Det er godt. Fisken er par problemer. Jeg kommer og redder fisken. Hvad er der sket her? Og du har en der politihjelm på. Der står press X to... Okay, jeg gjorde det. Sådan. Det virker. Okay, jeg er om bagagerummet med fisken. Jeg holder fisken. Jeg holder fast i fisken. Okay, god idé. Jeg har sat mig på fisken lige nu. God idé. Så prøver jeg at køre hen til Torden. Torden ved, hvor vi skal hen, ikke? Jeg håber, de gerne vil have fiskefars. Jeg vælter lidt rundt med fisken herom, baby. Nej, jeg har ikke det der. Jeg blev slået ud om, baby. Jeg lægger fisken herovre på resten. Der er den sikker. Ja, tak. Gør det. Okay. Hjælp! Fisken stikker af! Fisken stikker af! Jeg vidste ikke, det der ville ske. Jeg tænkte bare, den ville være sikker over på resten. Hvad sker der med fisken, mand? Okay, alt okay? Der er en flyvemaskine her. Har I set det? Jeg ved ikke helt, hvad der kommer til at ske nu. Oh my god. Nej. Det lyder som en rigtig dårlig plan. Eller det... Okay, han er flyvende. Det er fint nu. Det er tæt på. Ej! Kom, jeg ved ikke, hvad der skete der. Slå dig selv bevidstløs. Er du okay derovre? Ja, fint. Nu tager jeg fisken ind i flyveren, og så klarer jeg den her. Nej. Vi skal have den op her. Prøver jeg nu. Og så læg den op på. Go. Ja. Kom så. I kan godt. Do it. I kan godt. Jeg ved, I kan. Ja. Jeg ved, I kan. I er supermand. Nej, du røg ind i busken. Det her kan ikke være mission nummer 2. Det siger jeg bare lige. Jeg røg sådan der. Go. Nej, den var så tæt på. Det er godt, jeg er heroppe, så jeg lige kan tage fisken med. Oh my god, der er meget fart på den her. Jamen, der er mega meget fart på. Flyv, Konkin!
Sådan. Så. Var det ordentligt i sådan en højde, eller hvad ved I? Den her fisk... Okay, ej! Nej! What? Hvad sker der med fisken? Han har sin egen liv! Ej, der var en bil, der var ved at køre mig ned. Ham gider jeg ikke levere noget til, mand. Nej! Åh, fisken røg helt over i pakken. Cancel delivery! Yeah, tak! Thank God, mand! Træk i det der håndtag, Kongin. Træk i det der håndtag, der er det. Jeg trækker i det håndtag. Oj! Okay, it's skiing season. Okay, vi har fået en bil til den her. Oh, sådan. Jeg beskytter den med mit liv. Hvor skal vi hen? Den skal til ski resort. Det er oppe på bakken. Før, det er den her vej. Ja, ja. Åh, nej! Okay, ja, ja. Det er okay. Jeg har færdig pakken. Ja, men det er den her vej. Det er faktisk den her vej. Okay, vi er klar. Jeg kører lidt mere forsigtigt den her. Sådan. Jeg holder fast i både bilen og pakken nu. Jeg holder fast i gummien. Jeg holder fast i håndtaget. Jeg prøver at bremse. Den har kun tre hjul, den her! Det er derfor, du skal køre! Pas på pakken! Pas på pakken! Okay, hold fast på pakken. Pakken er fint. Pakken er fint. Hvad er det der? Hvad er det der? Hvorfor kommer der? Hvorfor kommer der lige? Hvad sker der? Okay, vi... Er det okay? Ja, vi kører. Vi er stadig okay. Det er stadig kørende. Vi er stadig kørende. Hold fast i mig! Det er altså... Den her dårlige... Hold fast i mig! Hold fast! Nej! Op igen. Jeg kan ikke holde stille her. Ej, hvad så, Torten? Delivery failed! Nej! Der var ikke, der hoppede på pakken, så den gik i stykker. Jeg synes sagtens, vi kunne aldrig være den der pakke, som den var. Oj, der er en helikopter! Kan vi lave et delivery her? Dreng. Au. Nej, Torten! Nej! Det gjorde du ikke, det der, Torten. Du stinker, vi det her, Torten. Vi har lige fundet helikopteren. Kom, jeg lige og redder mig. Jeg kan ikke komme. Vi har fået en ny delivery. Den er tung. Jeg har brug for hjælp. Vi skal være to mænd om at bære den her. Du skal bare løfte med dine arme. Skal den op på vognen? Du tager den der. Nej, vi skal have en helikopteren der. En helikopteren? Brug den til at springe farlig ud, den der. Den skal ikke i min helikopter. Jo. Hvor er det, den skal være henne? Kan I ikke bare holde fast i den med den ene arm, og så holde fast i den gule håndtag med den anden? Kom her, Værsing. Kom her. Ja, lige præcis. Kom her. Hvis jeg tager fat i dig, Værsing, og så du tager fat i den. Ja. Nej! Nej. Delivery failed. Hvad sker der? Oh my god. Tag lige ny delivery. Tada! Jeg tror bare, vi skal tage flyvehoppet her. Nej, vi skal bruge helikopteren. Så holder du bare fast i det gule. Yes. Er du klar? Ja, jeg skal lige have fat i det andet gule. Nej, vent på mig! Vent på mig! Det gør det. I skal tage det roligt. Flyv stille og roligt. Hold den stille. Jo mere du flyver skævt, desto værre bliver det. Jeg styrer dig. Mayday! Okay. Giv slip, Torten! Mayday! Flyv væk! Sådan. Flyv! Nej! Så kan vi levere den. Lever den! Hvorfor flyver jeg den anden vej? Sådan! Vi gjorde det! Nej! Nej! Så kan vi lige bruge helikopteren til den nye delivery. Den er god, den her, ikke også, Torten? Men reglen er, at vi skal bruge helikopteren, er den, ikke? Jo. Jo. Det lyder som en rigtig god regel. Især til den her. Nej, det var ikke det. Ja, sådan. Go! Sådan der, og jeg holder fast. Ej, vi vender nu, Torten. Ja, det er godt, det her. Hvor skal vi hen? Øj, vi skal lige herop. Det er jo lige herop. Nej. Oh my god. Hvad sker der? Pas på med den. Jeg følger bare efter for at sikre mig, at alt går fint. Ej. Nej. Jeg falder. Okay. Kom så. Kom nu. Nej! Jeg er ikke landet endnu. Jeg lander også på trampolinen. Øj, perfekt. Wow. Nu lander jeg så bare et helt andet sted, og ikke på trampolinen. Sådan der. Så prøver vi igen. Jeg er ved at falde ud over. Go. Du gør det. Nej! Jeg tror, vi skal være to til at løfte den, eller tre, eller sådan noget. Jeg har næsten leveret den! Du taber den så meget ned på mig, den der. Ja, løft den op, Torten. Kom, Gien. Kom hen og løft den. Okay. Er ind under den nu? Ja. Yeah! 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 Der er en ny delivery herovre, boys. Hvad er det for en bil, du har? Ej, den er så svær at køre, den her sandbuggy. Okay, træk åndtaget, krok. Boom. Er du klar til precision flying her? Åh. Ja, pas. Yes. Nå. Ikke ud i vandet. Yeah. Sådan. Yes, se mig. Så kører vi. Kør. Jeg lander ovenpå jeres båd! Du ødelægger den, Tordenskjold! Jeg ødelægger den ikke! Hvorfor kommer der lige pludselig et tog? Hver sikker, vi tager den her bil. Okay, ja, vi skal ovenpå. Vi skal op af bjerget der.
Kom ind. Du holder fast i min skæg. Jamen, jeg prøver at hive dig ind. Der er noget galt med den her kløft her. Nej. Okay, jeg har slået bevidstløs. Hold op med at falde. Stop. Okay. Vi har fat i hinanden nu. Ja, ja, ja. Det er altså en bro-tur, det her. Det er totalt. Der er delivery lige der. Slip mig, Thor. Jamen, jeg troede, det havde en bro-tur. Jamen, den er slut nu. No more bromance. Vi skal... Det er den der oppe af nede. Det er den, hvor vi kom fra. Sådan der. Nej, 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 vi er ikke klar. Hallo! Hallo! Nej! Hallo! Der er altså ikke nogen håndbremse her. Pakken, den er i vejen, altså. Giv fat i mig, mand. Du kan godt. Ej! Kom, vi tager den anden bil. Den der ryger, jeg ved ikke helt hvorfor. Nå! Jeg anede ikke, at Kurin kunne faktisk løfte tingene. Er det med Kurin? Den der ryger jo også, Kurin. Det er jo ligegyldigt. Okay, ja, Kuki, nu står du stille. Stå stille. Tag fat i pakken. Har du fat i pakken? Jeg har fat i pakken. Jeg skal lige op over os. Nej, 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 nej! Løft armene, Torben. Løft armene. Kom nu her. Løft armene, Torben. Ej. Jeg kører ikke, før Værsing er oppe os. Okay, så giver jeg lige slip på den. Den skal helt op, den der park, Torben. Jeg prøver. Stop med at bevæge bilen. Jeg prøver bare lige at hænge fast lige nu. Det kan gøre det ikke bedre. Ja. Sådan der. Op med den. Og så... Ja, og så tog den fat. Torden, hvorfor tog du ikke fat på den? Jeg prøvede. Jamen, du stod helt ind bagved. Du var slet ikke klar, jo. Tadam! Jeg ved ikke, hvorfor Torden bare havde så svært ved det. Åh. Og i der, der er målet sigte. Pas på vandhanen. Ret vandhanen. Tadam! Okay. Jamen, det var profkørt. Så skal vi af. Wow, okay. Ja, det gik lidt for stærkt der. Så løft. Den skal bare derop. Sådan. Wow. Tada. Alright, dudes. Hvis I godt kunne lide at se os spille Totally Reliable Delivery Simulator, så kan I vise det super nemt. Jeg har vundet dig bevidstløs. Vil jeg like videoen ned og smide kommentarer på den og fortælle os, at vi helt vildt gerne vil se mere. Tak fordi I så med alle sammen. Vi håber alle sammen helt meget. Vi ses. Hej.